Sygt, jeg prøver. Okay, I kid you not, det er nok en af de mest rolige forlystelser i hele Grønland panikker vi alle sammen. Skal vi op? Og så roligt, der er flere. Og så kommer vi igen. Den kan sagtens gå. Nej. Det tør mig hurtigt. Se. De er helt... Hvis de bliver helt passet, ja. Vi skal gå ned. Hvis der ikke er mere tørt på dem, så er de våde. Eller så er de ikke våde. Hvis vi skal prøve en anden vandrutsjebane, så kan jeg ikke låne mine bukser. Altså, fordi hun bliver alligevel våd. Ronja, jeg stjæler lige dine bukser. Når vi allerede er våde, kan vi godt tage en vandrutsjebane. Ja, det er også det, jeg tænker. Men der er ikke nogen grund til, at vi skal låne mine bukser. Så kan vi da lige så godt for... Altså, det kan man godt. Ja, men bare vi, ikke? Og så bare dreje manuelt. Han er på at se bag på hen. Du skal ikke vende din ryg tilbage. Ja, det var det. Lad ryggen tilbage! Jeg har sgu ikke nogen problemer. Men det var ikke engang sådan, det var Her og slå af. Ej, det kan vi godt tage senere. Nu står vi her. Hvorfor vi skulle bare af? Du har en snop, og de ville våde. Vi er jo siddende, tak. Men vend dit snørbånd, så du ikke er inde i dit liv, når du har snop. Ikke i våde. Nej, jeg vil blive lige så til våde nu. Nej! Jeg er faktisk lidt bange med dig. Jeg får meget hjemme. Okay, calm down. Han har taget et eller andet. Ej, han fandt kraftigt med noget gammelt noget. Jeg håber ikke, der er et eller andet tidspunkt, hvor det Jamen, det er ikke det her.
ansigt, vi kan. Min numse! Au for helvede! Nej! Jeg fik kraftigt med klask i nums. Nej, det var fordi den gjorde sådan, så jeg hoppede op. Overvej det sådan lidt mørkt. Hvorfor har du ikke nu? Hvorfor? I spørger, hvorfor han har en kniv? Hvorfor fuck sprøjter han vand ud af fingeren? Hvorfor kommer der vand ud af fingeren? Hej! Ja! Det der drop! Har du ikke? Jeg føler, at der blev taget et billede. Nej, det gjorde der ikke. Ja, jeg siger bare, jeg føler. Jeg så et eller andet blik. Ja, det var mit. Ja. Nej, det var bare numsen. Hvad mener du? Hey, svin på vand. Ja, den der kat der, den er på et. Han er på snus. Nej, han fik den der sure edition. Nå, bro, han blev rejected, da han skulle købe snus. Hvorfor er vi sådan lidt skæve? Jamen, det er bare vores snak. Var der også lige op? Jeg piller så meget, jeg ved. Vi vil bare. Nej, vi skulle have sagt, at vi var i Florida. Vi skulle have sagt, at vi sejlede op. Vi sejler op. Ro ikke min båd. Jeg tror, man må. Hey, yo! Hvad fanden der er til bedre på? Nej. Det er han er på. Han har taget et eller andet. Han har taget noget forkert. Han har taget et eller andet. Hvad er det, What? What? Alle sammen skal være klar til billedet. Jeg bliver svært at blive lagnet op i. Ja, hold nu kæft. What? Jeg fik vand i munden! Jeg fik vand i munden! Jeg blev næsten ikke engang våd. Var der nogen, der blev våd? Det er fordi, jeg er dobbelt så stor som dig, din autist, mand! Okay, vi sejler op over. Vi sejler op! Og du sagde, det var først, baby. Jeg tager det op bedst. Det kan jeg ikke, det her. Det kan jeg ikke, det her.
Og hvis jeg drejer den, får en gul, tror jeg. Hvis jeg drejer den mere, ikke, så knækker lortkraften. Om jeg hader det. Hvad siger du? Nej, hvorfor drejer den? Bil. Jamen, nu er der ved at løbe tør. Hvilket jeg ikke forstår, den er nærmest ikke været tændt i dag. Nå, men jeg vidste det jo ikke, før vi kom her. Hvorfor nu? Ja. Nå, men jeg tror, hvis den når at løbe tør. Parkour! Til YouTube-kanalen! Så, drenge, parkour til YouTube-kanalen, så er det der, hvor jeg falder bagom. Parkour! Når du starter i gymnasiet, og din 12 tæller op, går du ned til et 4-tal. Parkour! Og det der GoPro der. Hvad er dit navn? Har du fået lov om det? Yes, vi kalder bare lige hurtigt, bare lige for at man ser en gang. Jeg kan ikke huske de der navne der. Ej, det er lige var der havde lov. Er I klar til en lille båd? Ja, vi er allerede på det her meget. Og flyttet til væk, det var I går bare. Er det fordi, du har noget kamera?
Jeg så forrest. Mongus. Jeg læner mig så op af dig. Jo, jeg gør. Jo. Jeg kan ikke rigtig op. Yes. Holy shit. Ej, jeg er så glad for, at jeg fik det der på kamera. To be honest. Jeg fik en albino edderkop på. Var der set en albino? Det var helt vildt. Sådan en ægte edderkop? Ja. Altså, med mindre de har sådan en animatronic, der er så lille her og kan bevæge sig. Så Jeg har faktisk gerne set, der var. Men det var fordi, jeg så fordi jeg skulle fortælle dig noget, og så tænkte jeg, hvorfor? Hvis jeg køber det, så man gjorde det alligevel stadig. Det har jeg jo ikke sagt, når jeg har det. jeg sagde river rafting. Farveler. At der var intet på i bånden. Så er I faktisk. Jeg så fast. Ronja, jeg så fast. Nej, jeg så fast. Jeg så fast.